Hej og velkommen til den her første episode på min kanal. Jeg har ikke prøvet det her spil. Jeg har ikke set det. Jeg har ikke engang set nogle billeder af det. Jeg fandt det bare. Og det kaldes Pocket Village. Jeg kan nok se. Okay, tæller ikke. Og jeg har overhovedet ikke set, hvad det gik ud på. Eller går ud på. Så jeg glæder mig faktisk ret meget til at se, hvad det er. Og altså første episode. Kan man se. Det er dansk. Se, det vidste jeg ikke engang. En ny start. I en lille by i en verden på størrelse med en lomme. Okay, fint nok. Kan man se. En ny start. En mod Pocketer drog på eventyr. På udkig efter nye områder og en ny start. Okay, jeg tror han har fundet noget. Okay, wow, hvilken intro, tror jeg. Pocket må være ivrig efter at komme i gang. Okay. Lad os se, hvad har vi her? Se der omkring, der er så meget at udforske og opdage. Jeg skal trykke her, ikke? Jo. Udforske en pocket video. Okay. Hold kæft, det var sjovt. Okay, det er mit depot åbenbart, okay. Sammen noget mere træ og gå i gang med at udforske. Så vi går der bare i gang. Okay. Hey, hvem er du? 3. Hvor går du så hen til mig? Hvad snakker du engang med ham? Ja. 15. Nå. Der mistede jeg nok sikkert bare et liv i 3. Mineraler. Sammen nogle. Det bliver spændende. Mineraler. Eller mineraler. Det er mineraler. Mineraler. Hvad er det? Minihus? Ja, en ekstra bord. 3. Vi fik 8. Okay, hvor kan vi stille det? Og stille det her. Hvor det andet står. Hold. Wow, pocket går virkelig op i deres arbejde. Tryk. Hold da kæft, du er hurtigt til at bygge. Woohoo. 2 er bedre end 1. Lad os udforske over for det gamle savværk. Savværket. Lille hus. Fedt nok. Jubi! Nu fik vi endelig savværket. Nå, niveau 3. Det er sgu da allerede færdigt. Allerede niveau 3. En diamant kun. Tak for lort. Hjælp købmanden. Jeg troede fucking det var en pige. Jeg er købmand, men jeg havde et uheld med købmandsballonen. What the fuck? Har du nogle planker, så jeg kan fikse min kabine og komme tilbage i luften? Lad mig se. 1 og 3, 2 på den 3. Du har. Okay. Så det gør vi bare. 10! Vi har ikke noget. Hugger samtidig.
Er det... Det ligner lidt en bank. Og der er en flyvemaskine. Der er nogen, der er færdige her. Hvor de er. 5-3, så har jeg nok. 3 planker! Det skulle da... 3 planker! Det var faktisk nok. 2! Så lad være med det der! Var det det? Det var det. Sådan der. Nu kan vi udforske nyt land. Jeg fik en til. Hvor fedt nok. Jeg var lige min storebror, han kom ind. Så spurgte du, om jeg ville have Foxy Conti Free eller en Foxy Conti. Okay. Halv med købmand. Wow, tak for hjælpen med at fikse min købmandsballon. Nu kommer jeg i luften på ingen tid. Tag et kig på alle de mulige handler. Alle har brug for materialer, og de vil betale gode penge for de rette ting. Okay. Nu er det. Et godt flueben betyder, at du er nok til at han er tryk på selv for at udføre handlen. Lad mig se. Hvis du ikke kan fuldføre en handel, kan du altid fjerne den. Men husk, det tager tid at få nye for at få nye på plads. Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Ja, jeg gør, Patrick. Så okay, jeg skal trykke ind. Selv. Og vi har ingen penge. De ballon flyver væk! Helt fint med mig. Det er bare sådan, det skal gøres. 5-3. Okay. Tobias, er der nogen, du har taget? Tobias? Nej. Jo. Nej. Jo. Har du taget med min? Nej. Jo, du har. Jo, det har jeg. Og vi hugger så lidt træ og tager nok 5 minutter. Hvad fanden? Og 24 minutter slår af. Det er fuldstændig. Jeg kan lige se, hvad jeg kan bygge. Den kan jeg så bygge 2 af. Færdiggørt minihus. Når der er så minihus, så er der lille hus. Jeg kan godt se, det er ret lille. Koster 3 planker, minihus, lille hus, mediumhus, stort hus, luksushus, lille palæ, fin palæ, luksuspalæ, strandhytte. Okay, medium hus. Jeg kan godt se det lidt større end det andet, men alligevel kan man lige kalde det for et lille hus. How fast am I? Nå, der er 1 træ, tror jeg. Nå, der er 3, ja. Det gør der bare hurtigt. Okay, venter lige. Og hvad fanden er det? Okay, what du? Du skulle da mega hurtigt færdig. Ved I hvad? Sådan der. Nu kan jeg gøre det der. Vi udforsker. Tager noget tid. Venter. Og så får vi What? Okay, nu har vi... Wow.
50 kroner. Okay, så vi skal bygge et hus. Det kræver planker. Vi skal ind. Start. Hvordan kommer det til at tage? Så lang tid jeg skal da ikke vente. Så går jeg nok bygge mit lille hus. Okay, jeg sætter et lille hus her. Kan jeg ikke fjerne det? Du skal gå i pige. Piv. Sådan der, så fik vi lige en ekstra en her. Og hvad skal vi stadig bruge? Vi skal bruge mineraler. Så er de i gang med at høre. Og jeg tror, det er værd at sige farvel til min første episode af Pocket Village. Så vi ses YouTube. Farvel.